Hej, det er Alex. Velkommen til Vex's Super Hostile nummer 10, Spellbound Caves. Jeg vil prøve at spille ind i de her Complete the Monument maps her. Det har jeg gjort før, men jeg har aldrig optaget det, så jeg tænkte, det ville være et godt sted at starte efter min pause fra YouTube her. Så her er reglerne, I kan pause og læse dem, hvis I vil. Men det er et map, der er lavet til version 1.25 af Minecraft, det vil sige længe, længe siden. Og der er nogle ting, der fungerer, som det skulle dengang, og der er nogle ting, der ikke fungerer sådan længere. Det vil sige, jeg har nogle fordele og nogle ulemper. Jeg kan for eksempel ikke blokke ved at højreklikke med mit sværd. Det kunne man dengang det her map blev lavet. Nu skal du lave et skjold for at blokke. Og det kan godt være, jeg gør det på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Jeg glemmer altid at bruge skjoldene. Jeg synes, de tager for meget plads på skærmen. Så nu må vi se. Vi har ikke så meget tid. Jeg har set nogen spille det her map her. Jeg ved sådan noget om, hvad jeg går ind til. Og jeg ved også, at man skal være rimelig hurtig her i starten i det her begynderområde, fordi der sker rimelig hurtigt mange ting. Så lad os prøve at starte med at lige lægge dem, der er væk. Så skal vi i hvert fald have et crafting table her. Roots, sådan. Og så skal vi have nogle af dem her. Og så skal vi sætte det der. Vi har kun to fakler, det er ikke ret meget. Men lad os prøve at se, vi skal i hvert fald have en hakke. Og vi skal nok også have et svær. Sådan, og så må vi prøve at gemme resten af det her. For nu putter jeg det bare lige herinde i, fordi jeg ved ikke, hvor længe jeg kommer til at overleve det her. Så. Det første vi skal, det er, at vi skal ind herover for at hente... Nej, jeg skal lige have nogle flere pinde med, faktisk. Dem der. Jeg kan også godt bruge det der. Og så lave dem om. Sådan, fordi jeg synes, jeg husker, der er noget, jeg skal... Hvad står der her? Ja, det er det eneste område, hvor der er open sky. Der findes kister rundt omkring i mappet, hvor der er sådan en blok ovenpå, og så inde i det, der er en eller anden form for ting, du måske kan bruge. Det der skjold der, det skal vi ikke bruge. Men det andet her, det er et Sistonian Battle Sign, og det er enchanted med knockback typisk, fordi der er en spiller, der hedder Sisto, der plejer at spille det her meget. Nu starter vi. Og han kunne godt lide at bruge skjold. Vi skal have en hurtigt. Jo længere tid vi bruger her i åbningen, jo mere spawner de dernede i mørket. Sådan. Au. Og jeg har ikke noget mad eller... jeg fik en gulerod. Okay, den skal vi lige aflevere. Det kan vi måske farme. Det er så også en fordel. Det kunne vi ikke gøre, dengang det her map det blev lavet, fordi... der droppede de gulerødder og sådan noget. Lad os komme af. Og vi fik også en jern. Så kan jeg måske lave et skjold, hvis jeg får mere træ. Jeg har godt nok ikke noget lige nu. Selvom vi ikke får nogen af dem her til at give os noget mad. Jeg vil egentlig godt ind derind, inden det bliver alt for svært at komme ind. Lad os bare lige få dem her til at gå ud. Sådan. Og så kan de brænde. Og så lad os se, om vi kan komme herind hurtigt. Vi skal nemlig have noget af det her. Der kommer en creeper. I den gamle version 1.25, der kunne du løbe hen og trykke højreklik og så blok. Det kan vi ikke længere. Og du kan faktisk overleve uden armor en creeper lige i ansigtet, fordi du kunne blokke. Næ, okay, det går ikke så godt for mit hold, det her. Ødelagde han mit kul? Det gjorde han vist noget af det. Okay, der kommer en... Der kommer en edderkop. Lad os komme ud herfra. Jeg har det ikke så godt. Det begynder området her nok et af de allersværeste områder, fordi du har absolut intet her i starten. Så lad os se. Det kan være, vi kan farme lidt. Vi fik en lille smule kul, så jeg kan lave nogle flere fakler, faktisk. Sådan. Lad os prøve at se. Vi har ikke mere... Vi kan ikke rigtig... Det kan være, at vi skal lave en hoe. Og så se, om vi kan farme noget af det der wheat og den der gulerod der. Det vil nok være en god idé. Og se, hvor har vi... Vi har jord herover. Så hvis vi nu lader vandet komme ind her, kunne vi måske... Sådan, så giver vi den her, så kan vi nemlig hoe det her. Så bliver det hydrated af vand derovre. Sådan. Og så glemte jeg selvfølgelig min gulerod. Det var flot. Hvad meget. Og tiden går. Når det bliver mørkt, så bliver det stort set umuligt at være herude i det her område. Fordi monsteren kan spawne over det hele, og vi har ikke noget hus. Så det gælder for os om at skynde os rigtig meget, faktisk. Lad os prøve at plante den her. Der kan vi få den til at vokse op og blive til flere gulerødder. Det kunne vi godt. Det var dejligt. Sådan. Og så lad os plante dem her for resten. Det kan være, at vi kan få noget brød på et tidspunkt.
Sådan, så må vi spise noget mere af det her. Vi bliver godt nok sultne af at spise det, men det er det eneste mad, vi har lige nu. Så lad os gemme det der. Væk med dem der. Den der skal vi heller ikke bruge. Lad os se, om vi kan komme videre ind herover. Det ville være rigtig fedt, hvis vi kunne komme ind. Nu har vi lidt flere fakler, så det kan være, det vil hjælpe. Der er meget mere mad her. Dejligt. Se om ham, der han får øje på os. Ved jeg ikke, om han har. Det har han garanteret nu. Skeletterne var også meget mere upræcise i den udgave, det her var lavet til. Det vil sige, at du kunne rent faktisk undgå skeletternes pile. Det kan man ikke rigtig længere. De har fået sådan noget aimbot halløjse. Det går ikke så godt. Jeg bruger alt for lang tid på det her. Vi kommer ingen steder. Vi skal ind og tænde lyset herinde, så det ikke bliver ved med at sprunge og komme op ad trappen herhen. Som sagt, så har jeg lige set en videoserie, hvor jeg tror det var, eller jeg ved det var Etho og B00 og Good, der spillede det. De hedder Ooch. I kan prøve at slå det op på deres kanal, hvis I har lyst til at se det. De er ret sjove. Så da jeg så dem spille igennem mappet, så tænkte jeg, det vil jeg også prøve. Det er længe siden jeg har lad os komme væk herfra. Det er længe siden jeg har spillet noget Minecraft, og endnu længere tid siden jeg har optaget det. Jeg har spillet en del, også her, mens jeg har været væk fra YouTube, men jeg har ikke optaget noget af det. Det er et problem, vi kan ikke komme ind derovre. Hvad skal vi gøre ved det? Vi har en mere af dem her. Det kan, kan vi få nogle guldrødder måske? Var det ikke herovre, vi lavede? Hvor var maden hen? Og jeg løber rundt og hopper. Det burde jeg måske heller ikke. Hvor var det? Det var herovre. Jeg kan også lige spise det der. Sådan. Det skal I ikke gøre derhjemme. De er ikke særlig sunde. Okay. Lad os se, om vi kan komme lidt videre. De gutter, jeg så, der spillede det her, det tog nok 4 afsnit for dem at vinde over det her lille område her. Fordi du har simpelthen ingenting. Du går herind fuldstændig i nøglen, hvis man kan sige det sådan. Og de gør så meget skade, de her monster. Prøv at se. Jeg har ingen chance her. Det var herovre. Det er ikke engang sikkert, at jeg kan få fat i mine items nu. Jeg har ikke noget træ, jeg har ingen saplings eller noget som helst, så... Ja, det er godt med dig. Jeg har ingenting. Lad være med at skyde på mig. Undskyld, hvis I kan høre mit keyboard. Jeg bruger det samme keyboard, jeg har brugt de sidste mange, mange år. 3, 1... Nej, vi skal ikke bruge tid på det her, mens de kommer rendende. Sådan. Jeg har ikke noget mad. Jeg har en gulerod. Kunne I ikke tage og give mig noget mad i to? Kom nu. Giv mig noget mad. Okay, nu skal vi ind og lyse op herinde. Okay. Fik en fakkel ned, og så ud igen. Løb. Jeg ved ikke, om de kommer ud efter mig. Nu har jeg ikke mere mad igen. Jeg skal også ud. Der var et eller andet, der sprang i luften. Jeg har ingen anelse om, hvad det var. Hvad var det? Okay, vi skal ikke bruge den der, den der, den der. Hov, jeg har fået en bue. Fedt. Jeg har godt nok kun 2 pile, men det kan være, den hjælper. Jeg ved ikke, om det var det værd, men det var, hvad jeg brugte dem på. Det kan være, at vi får nogle flere pile på et tidspunkt. Okay. Nej. Alle de her skeletter. Kan de ikke komme herop? Jo, de kan. Okay, nu slås de. Okay. Det var ikke godt. Hvordan kan jeg blive drejet rundt så hurtigt? Herovre, tror jeg. Det hele det ens i det her begynderområde. Så jeg skal lige hente mine ting herinde. Og så kan det være, at vi kan prøve at tilgå det her område på en anden måde. Nu har jeg fået lidt lys ned. Dernede, så det kan være. Jeg ved ikke, om jeg kan få mine ting. Hakken er det mest vigtige. Okay, jeg fik flyttet nogle af tingene tættere på. Det er altid den modsatte vej, jeg kigger. Hvordan er det? Det bliver snart mørkt. Det er ikke godt. Så kommer monsterne herude og så spawner over det hele herude. Og så er vi rigtig i problemer. Okay, så det tror jeg, vi gør her, det er, at vi skal have alle de her ting her. Og så lad os komme ud. Fik jeg min hakke? Det gjorde jeg. Jeg skal ud igen herindefra. Sådan.
Ja, se, nu er det ved at blive mørkt. Det er rigtig skidt, faktisk. Okay. Lad os prøve at se. Her. Nej, hvor var det? Den er herinde. Sæt et par af de her bukser her. Sådan. Den der derovre. Nu har jeg ikke mit svær længere. Jeg bliver nødt til at lave det nyt. Og så skal vi gerne ind og i gang derinde, inden det bliver for sent. Så lad os lige lave det nyt svær. Okay, sådan. Det der derovre. Og de her 12, kan det være, at vi kan lave noget mad? Ikke, har vi ikke tid til, nu kommer monsterne. Okay, jeg må se, om jeg kan klare mig uden mad. Havde jeg noget? Jeg har ikke engang noget rotten flesh. Hvad står der på det skilt? Nå, det var det, jeg satte. Okay. Kan vi komme ind her? Lad os prøve at se, om vi kan bruge det her knockback på ham. Altså, det gør bare ikke rigtig nogen skade, så. Sådan. Og så tror jeg, at jeg vil... Okay, gør sådan her. Luk der, og så grave mig ind i stedet for. Fordi jeg kan ikke komme ned igennem der. Jeg kommer simpelthen ikke igennem. Der er så mange monster. Jeg tror også, der er spawner derinde. Så lad os prøve at gøre det her i stedet for. Og der så skillet, eller edderkopperne kan komme igennem. Sådan. Jeg mener nemlig, hvis jeg husker rigtigt, så mener jeg, at der er nogle gode ting hernede. Den vil jeg gerne have. I kan høre, hvordan de spawner falder ned derinde. Så i stedet for at blive ved med at bare banke hurtigt mod den væg og forsøge at komme ind den her vej, så vil jeg se, om jeg kan gøre det på en anden måde. Den her vej måske. Der er noget glas lige her nemlig. Jeg kan ikke huske, hvad der er herinde. Okay, hvad står den her? Potions low. Ja, her kan I så se en af ulemperne ved at spille i den version, jeg spiller i. Nemlig at... mange af de ting, jeg vil få af mapmakeren Vex, de vil simpelthen bare ikke fungere. Fordi at det er en gammel version. Så det der, det skulle have været speed potions og healing potions og regen og alt sådan noget. Og der er ingenting. Jeg kan ikke bruge noget af det der. Jeg beklager, at det er lidt mørkt her, men jeg har simpelthen ikke, jeg har ikke mere kul. Og jeg har ingen anelse om, hvor jeg er på vej hen her. Kan vi få noget kul et eller andet sted? Oh, der er noget herovre. Jeg vil ikke prøve at gå den her vej. Jeg har hørt noget herinde. Og hvordan har jeg det ellers? Det er længe siden. Jeg har taget mig en pause fra YouTube. Det havde jeg brug for. Der er sket nogle ting i min familie også. Vi har fået hund. Der var et dødsfald i familien og alle sådan nogle ting. Jeg har ikke rigtig ville snakke om det her. Og sådan, jeg havde brug for en pause. Lad os prøve at se, om jeg kan hente en fakkel herude. Tag den der. Så vi rent faktisk kan se, hvad jeg laver herinde. Jeg har ingen anelse om... Åh, oh, hvad er det her? Hvorfor kan jeg ikke sætte en blok der? Fordi der var en creeper, tror jeg. Nej, ikke skyde mig. Og vi skal bruge nogle flere fakler. Så der er en kiste derovre, den vil jeg gerne over til. Fordi jeg mener, hvis jeg husker korrekt, at der er nogle saplings i den. Og med saplings... Nej! Åh, jeg glemte at lukke for edderkopperne. Sådan. Edderkopper, de skal bruge to brede hul for at komme ind. Så skal vi bare lade være med at give dem. Så, gå væk. Okay, lad mig komme igennem her. What? Er der en edderkop deroppe, eller hvad? Det tror jeg, det var. Jeg tror ikke, jeg laver sådan, at jeg stopper hver afsnit. Jeg tror bare, jeg optager så meget, jeg kan. Og så må jeg klippe dem til bagefter. Så der bliver ikke, nok ikke sådan nogle her næste afsnit. Og nu stopper vi for den her gang og alt det her. Nej. Du skal ikke skyde den der creeper der, for det hele taget springer i luften. Det vil jeg være ked af. Har vi ikke... vi har stadig ikke en fakkel. Jeg må hente en fakkel. Et eller andet sted. Herude, tror jeg. Skal vi også passe på med at gå herud, fordi nu vil der nok være... Hallo, hop op. Der vil nok være monster herude nu, i den her gang. Okay, lad os komme ind igen. Okay, beklager min telefon lige råbte af mig. Det er typisk... Jeg har ikke sagt noget hele dagen, og så optager jeg, så begynder den at råbe. Prøv at se, om jeg kan komme herind. Om det her er det rigtige sted.
What? Der var et eller andet, der sprang i luften derude. Hvorfor var det noget, der sprang i luften? Ja, prøv at se. Ah, kisten er gået i stykker. Dumme creeper. Jeg fik en diamond chestplate. Det var fedt. Jeg fik nogle saplings. Det var rigtig godt. Jeg har en cobblestone. Jeg kan ikke huske, om der var mere i den her kiste her. Jeg er bange for at stikke hovedet derud. Det kan være, der ligger noget godt derude på gulvet, og de spawner. Og nu har jeg ikke... Nu kan jeg ikke mere hakke. Okay, vi er nødt til at gå ud herfra nu. Jeg håber ikke, jeg har mistet noget vigtigt der. Jeg tror, saplings var det vigtigste. Åh, der er fyldt med monster derude. Kan jeg gøre noget herinde? Jeg kan lukke, kan jeg. Sådan, nu kan der heller ikke komme noget andet ind. Lad os prøve at se. Der. Jeg skal lige... I så også, at der var nogle spawners dernede. Så det duer ikke at bruge en masse tid på ingenting her. Lad os lave en ny af dem her. Sådan. Ja. Jeg har desværre ikke noget. Fik jeg min bue? Jeg fik ikke min bue tilbage. Okay. Og jeg har næsten ikke noget liv. Har jeg noget rotten zombieflesh? Det har jeg ikke engang. Jo. Okay. Det kan nemt gå galt, det her. Det gør det sikkert også. Og så kan jeg ikke komme ind igen, fordi nu har jeg lukket mig selv ude. Hvad kan vi gøre her? Kan jeg komme nedenunder måske og se derud, uden at blive spist? Der ligger nogle ting der. Kan I se dem? Det var her, jeg skulle have min fakkel ud. Okay, hvad fik vi? Det er der en spawner lige derovre. I gulvet. Kan I se den? Der er også en derovre. Der er mere. Jeg kan ikke se flere ting, der ligger på jorden. Nu skal jeg passe på her, nu åbner jeg, så æderkopperne kan komme ind. Er der noget i det hul der? Det er der. Okay, luk igen. Luk igen, for guds skyld. Hvad er det her? Ah, der var en dobbeltkiste, og den sprang kun halv i luften. Okay, lad os tage dem der med. Og så lad det her ligge for nu. Det kan vi komme ind og hente senere. Nu skal jeg bare vente på, at det bliver dag. Ej, der er mange ting, der er spawnet derinde. Kan I høre det? Lad os se heroppe. Er det ved at være dag udenfor? Nej, det er stadigvæk mørkt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at stå her lidt og vente på, at det bliver lys. Jeg kan ikke komme videre ind uden... Jeg bliver nødt til at vokse nogle træer. Det kan jeg ikke gøre herinde. Det bliver nødt til at gøre udenfor, der er jord. Jeg har bone meal. Jeg kan få træerne til at vokse. Og så kan jeg få lavet noget kul. Noget charcoal. Og okay, vi skal ikke gå derhen. Og så kan jeg komme videre. Okay. Og det er selvfølgelig stadigvæk mørkt. Og jeg døde derovre med alle mine ting. Har jeg noget i den her kiste, jeg kan bruge? Jeg har et træsvær. Det var fantastisk. Der var en ingot. Det kan være, vi kan lave et skjold. Jeg fik den der fra en zombie. Kom nu, sol, og red mig. Hvordan skal jeg komme ind derovre inden 5 minutter og få mine ting tilbage? Kan jeg få dem til at løbe efter mig? Hvad er de skyder i hvert fald efter mig? Nej, dem her, de fandtes heller ikke dengang. I version 1.2. Det var lige efter version 1.0 af Minecraft kom ud, stort set, at Vexen lavede det her map. Før det her map havde han ikke adgang til... til potions og sådan noget, så det er en af de første maps, han har lavet, hvor der er potions og enchanting. Der var heller ikke noget enchanting før det her map. Kan jeg komme ind herovre nu? Det tror jeg ikke, jeg kan. Er de begyndt at brænde? Ser det som om, de brænder i solen. Så skal vi bare have dem her ud i solen. Helst uden at slå mig ihjel. Jeg skal ind og have de ting derinde, inden det hele det despawner. Dø, skeletter, zombier. Lad være med at sætte ild til mig, tak. Okay, lad os få nogle knogler, hvis vi kan. Og han er selvfølgelig i vandet, men vi fik ham alligevel, det var godt. Creeper brænder ikke, så dem skal vi stadigvæk være bange for. Han kommer ind heroppe nu. Den der måske. Yep, okay, godt. Og der er selvfølgelig nogen herinde.
Okay, vi skal ud igen. Vi skal ud igen. Der er en creeper derinde. Hvis den springer i luften, så ryger alle vores items. Jeg fik en kartoffel. Det er jo fantastisk. Kartoffel, det er nok noget af det bedste mad, jeg kunne håbe på nuværende tidspunkt. Så lad os skynde os gå herned og plante den. Og tage nogle gulerødder. Vi skal ind og have nakket ham creeperen der, eller lukket ham ud. Jeg har ikke lyst til, at han springer i luften derinde, ovenpå alle mine ting. Som I kan se, så er det her område her, det er faktisk noget af det allersværeste, fordi du har ingenting, og du slås imod alting, hvis man kan sige det sådan. Jeg hørte ham falde. Der var heller ikke noget, der hed crit dengang. Du kunne ikke crit, når du slog på noget. Nej. Tag dem der på. Min diamond breastplate. Fik jeg et ordentligt svær? Ja, det gjorde jeg. 3. 1. Okay. Nu må du godt holde op med at være i live, du der. Nej, var det? Okay, han skulle have mange slag. Okay, lad os komme herhen. Så vi kan få nogle af alle de her ting tilbage. Det var godt. Og nu er det lyst udenfor os. Nu skal vi ud og plante træ og bone meal dem. Og så kan vi fælde dem. Og passe på, at vi ikke bliver spist alle de her... Fordi nu er der monster hele vejen rundt her langs kanten. Fordi derinde, nedenunder det her vedhæng der, der er mørkt, og der kan monsterne spore. Se, vi har dem her. Så havde jeg noget jord. Hvor var det henne? Herovre. Jeg tror oak saplings er det bedste at starte med. Sådan. Og så kan vi få noget. Jeg skal lige holde øje med, hvor der er nogle gutter henne her. Så kan jeg nemlig begynde at lave nogle fakler og sådan noget. Så det tror jeg faktisk, at vi gør. Jeg vil afslutte det første afsnit her. Nu sagde jeg godt nok, at jeg ikke ville afslutte det, men nu er der lige en mulighed her. Havde jeg noget sand? Jeg har sand. Okay, så kan vi stille den der med den der ovenpå. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har fået en kaktus. Jeg ved ikke, hvad det skulle hjælpe mig. Men jeg vil plante nogle træer, og så vil jeg lave nogle charcoal, så vi har nogle fakler. Så vil jeg skaffe noget mere cobblestone, så vi kan lave nogle cobblestone tools. Og så vil jeg optage, når jeg er færdig med det. Så jeg smutter for den her gang. Tak fordi du så med. Det er godt at være tilbage. Jeg håber, I glæder jer til at se resten af mappet. Og så ses vi næste gang. Pas på dig selv. Hej hej.